Venstres formand Jakob Ellemann-Jensen var fredag på besøg på Clinton Havn, inviteret af Venstre i Vordingborg Kommune. Vattenfall lagde hus til besøget, der handlede om havvindmøller og grøn omstilling. Jeg synes, det er dejligt, at man bevæger sig ud af nogle små, krogede landeveje og tænker, hvad søren sker der ude for enden af det her? Og så kommer man ud til nogle mennesker, som siger, at vi mener, at vi faktisk kan bygge et helt lille erhvervseventyr her for enden af den her vej. Og ambitionerne, de fejler i hvert fald ikke noget, og det gør planerne heller ikke. Jeg synes, det med, at man siger, at vi kan skabe nogle arbejdspladser for dygtige, driftige mennesker i en del af landet, hvor de måske ikke lige hænger på træerne, det tjener alle ære og respekt. Og jeg synes, der er et potentiale i det, må jeg sige. Vordingborg Erhverv var inviteret med til mødet for at orientere om udviklingen af Clinton Havn som servicehavn for havvindmølleparkerne i Østersøen. Erhvervsudviklingschef Thorsten Gregersen understregede sit oplæg, at der er brug for flere havvindmøller i Østersøen. Og vi kunne måske godt have håbet eller have foreslået dem at være lidt mere konkrete, fordi det er jo Kriegers Flak nord-syd. Den ligger herude. Det er faktisk bare at sætte den i gang, tryk på knappen. Ja, vi skal jo gerne have endnu mere grøn strøm. Kriegers Flak er bestemt et skridt på vejen, et nødvendigt skridt på vejen, men vi skal længere, hvis vi skal nå vores målsætning. Det skal vi. Der var opbakning fra Venstres formand til Vordingborg Kommunes ambitiøse planer om at udvikle Clinton Havn til servicecenter for havvindmøllerne i Østersøen. Det vi frem for alt skal gøre, det er jo at sætte ordentlig gang i den grønne omstilling. Vi ved, at den grønne omstilling, den kommer ikke af sig selv, og vi ved også, at den ikke kommer gratis. Og derfor så skal vi jo også prioritere midlerne til det. Og noget af det, vi skal prioritere, jamen, det er jo selvfølgelig vindenergien, og det er noget, der vil falde tilbage til et område som Clinton Havn. Så. Er der flere? Okay.